Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof & Sy i Skanderborg. I dag der skal vi sy i noget meget spændende stof, og det er simpelthen plissé. Plisserede stoffer er super flotte og giver nogle fantastiske effekter, men de er også lige lidt udfordrende at sy i. Nu skal jeg give jer nogle fif til, hvordan I kan styre plissererne. Plissé er jo simpelthen stof, der er presset i fine læg hele vejen igennem. Det er kunststof, fordi det er det eneste, der kan holde sådan en plissé. Og det ligger jo så med små, fine læg hele vejen over. Når man køber sådan en rulle, eller fra sådan en rulle stof, så ligger det lagt ned i papir, hvor lægene ligger fast. Og skal man købe stof til en nederdel, så skal man købe sin hoftevidde. Altså det, man lige måler rundt på det strammeste stykke, det er den mængde, man køber i plissé. Fordi så bliver den jo tre gange så stor, fordi der er tre lag i hver læg. Og det giver altså rigelig vidde, så man skal simpelthen bare have det glatte mål, når stoffet ligger rundt her på ens hoftevidde. Det her, det er den rest, jeg fik tilbage, da jeg lavede denne her nederdel. Og den har en ægkant hernede i bunden, som er svejset. Og det er selvfølgelig langt det bedste, at man kan anvende den som sin søm for neden på nederdelen. Så det er den modsatte side af stoffet, som jeg har brugt til nederdelen her. Hvis man sådan skal klippe det op i flere stykker, så kan man eventuelt lave en rullesøm på en overlock, og det er det, der giver den mest spinkle søm. Eller man kan lime det med fraystock, lad det hærde, og så klipper man igennem, så man laver en ny svejsning af kanten. Oppe i toppen, der skal vi have styr på stoffet, fordi her skal vi have elastik i. Og der skal vi lige have rettet lægene ind, så de ligger pænt og glat. Og så bruger jeg simpelthen noget malertape. Sådan noget papirmalertape. En rigelig bred, den jeg har fået fat i her. Men lukker lægene af, tager simpelthen små stykker af gangen og sætter tape på. Jeg skal lige have plads til, at jeg kan sy heroppe i toppen. Men det her, det gør, at jeg får lukket min læg af, så det ikke bliver så ud, når jeg skal sy på det. Så tape hele vejen over her. Og så retter vi op her, så det kommer til at ligge lige, og lægene de er lukket. Sådan der. Og så har jeg styr på stoffet der, hvor jeg skal sætte elastikken på. Her kan man så starte med lige at køre enten en zigzag, eller hvis du har en overlocker, så tager du en tur på overlockeren. Så fik jeg lige afsluttet kanten her i toppen. Jeg lavede en lille fin overlock her, så vi har den lukket af. Og så skal vi have elastikken sat på, så jeg har markeret midt for- og sidesømme på elastikken, og det samme har jeg gjort tegnet op her på tapen midt for- og sidesømmene. Så nu skal vi have elastikken strukken ud over plissen her. Og husk, en nål nummer 70 er vigtig i sådan noget tyndt stof. Det her er jo helt sifonagtigt, og man oplever, at det trækker trådet ud af noget, hvis ens nål enten er dubbelt eller for tyk. Så 70'er nål, det er det, du sætter i til sådan noget fint vævet stof. Og så lægger jeg min elastik tæt, så den lige dækker overlocken. Men jeg starter først med at sy sådan lige 2 cm inden, fordi vi skal jo have vores søm syet sammen til allersidst. Altså noget her, hvor stoffet er svært, og hvor vi skal se elastik på, der er det altid nemmest at sy på i en glat, lige stykke stof, i stedet for hvis vi havde syet nederdelen sammen til en ring, så sidder man og kravler rundt ind i den ring der. Så jeg starter lige sådan et par centimeter henne. Og jeg vælger min yndlingssøm til at sy i elastik, og det er min fagotsøm,
Og den har jeg indstillet specielt, fordi jeg kan godt lide, at den er lidt smallere, og den er lidt mere længde på. Så den henter jeg lige herinde, hvor jeg har gemt den. Og du kan se her, hvis du skal se mere om, hvordan du gemmer din yndlingssømme, så kigger du lige på linket her. Så er vi klar med denne her elastiske søm, og som sagt, jeg starter lige et par centimeter inde, og så lægger jeg sømmen helt ud til kanten i elastikken. Sådan der, så er vi i gang. Og så skal jeg så strække elastikken hen til mit mærke, så den gule klip skal jeg have strukket her hen til, så jeg skal have fat i elastikken her bagved. Sådan der, og ligger ligesom låg på plissen her med elastikken. Så ret lagt små sektioner af gangen hen til mærket, sådan der, og have vigtigt at have venstre hånd på elastikken her bagved, så ikke vi bare trækker stoffet forud af maskinen. På den måde får vi elastikken jævnt fordelt, og vi får et ens rynk hele vejen hen over nederdelen. Så har vi midt for her og midt for på klipsen. Og tapen er guld værd. Det er umuligt at styre det her plissé, hvis ikke vi havde låst plissén fast her med tapen. Sådan fortsætter jeg hele vejen over til midt bag sømmen. Så nærmer vi os afslutningen. På samme måde som i starten, så stopper jeg lige et par centimeter før sømmen, så jeg har plads til at sy min midtbagesøm sammen. Sådan her. Så er elastikken kommet på, og vi har fin styr på den her indvendig. Og nu kan vi så tage tapen af. Sådan, tak for hjælpen, tape. Det var en kæmpe hjælp. Og så har vi altså en fin påsyet elastik her oppe i plissen. Så skal vi have syet vores midtbag søm sammen. Når vi skal sy vores plisseret nederdel sammen, så skal vi have vores søm til at ligge inde i bunden af et læg, altså herinde, så vi får sømmen gemt så langt inde i plissen som muligt. Så da jeg klippede stoffet her, så havde jeg bunden af lægget, og så lagde jeg sømmerum til. Det er klippelinjen i denne her side. Og i den modsatte side, der havde jeg bunden af lægget, og så lagde jeg sømmen til. Så vi altså får vores søm til at ligge inde i sådan en bund af et læg, så kommer sømmen så langt væk som muligt. Så nu skal vi have syet sammen her. Jeg har kørt ud over med min overlock her, og der skal jeg lige have løsnet det yderste læg. Hvis jeg kan fange de her små sting i det her fine hvide stof. Lige løsne nåletrådene, så min søm den bliver fri. Sådan her. Så lægget kan blive foldet helt ud her. Og det samme herovre i den anden side, der løsner jeg også lige, så mit læg kan blive helt fri. Lige det aller yderste læg skal løsnes af overlocken eller zigzaggen. Så skal vi have de to lag lagt sammen. Og vi har altså bunden af lægget, altså der hvor den skarpe fold er. Og det samme har vi her på den anden side. Så vi lægger de to skarpe folder mod hinanden. Og så er det meningen, at vi skal sy hernede igennem den rille, altså den fold, der er. Der skal vi sy lige i den fold. Og jeg syr bare med helt almindelig ligeud søm. Så vi åbner lægget op, og så ligger rille på rille, eller fold på fold her. Og kører lige i folden.
bunden her, hvor den er svejset i kanten, så det er ret vigtigt, at de to sømme de kommer til at passe over hinanden. Og så har vi altså en fin søm, der ligger lige her i folden. Og nu vender jeg lige rundt, så I kan se, eller faktisk helst ikke skulle kunne se, hvor vi har vores sammensyning. Og det kan faktisk slet ikke ses. Sømmen den gemmer sig fuldstændig ind i bunden af lægene her. Hvor er den henne? Den ligger her. Her har vi sammensyningen. Så altså brug lige lidt tid på at få den placeret helt ind i bunden af lægget, så kan man simpelthen ikke se, hvor nederdelen den er syet sammen. Den søm skal lige have en zigzag eller en tur på overlockeren, inden vi lige lukker elastikken af. Så mangler vi lige at få lukket vores elastik, så jeg lægger lige elastikken sammen her ret mod ret. Og syr ned igennem her med en lige ud søm. Sådan her. Og flækker sømmen. Og så skal vi lige have den sat fast her på i toppen. Så vi finder lige vores yndlingssøm igen. Sådan der. Vi skal lige have flækket et sømmerum her. Så. Sådan. Så har vi en fin nederdel her. Det her er cirka en størrelse 8-10 år. Så ud af stykket stof til nederdel til moren, så kan der altså blive til en til lille pigen også. Rigtig god fornøjelse med at sy i plissé-stof.